Grattis, ja. Mange tak. Hvordan var det at være tilbage? Det var skønt. Dejligt at være tilbage. Jeg har set frem til i lang tid. Vært ute 10 måneder cirka. Ja. Jamen, det har været hårdt. Sygt hårdt. Kom til et nyt land og ligesom stå i det lidt selv og fikse nye ting, der skal til, når man kommer til et nyt land. Og så blive skadet og hele nødturen igennem, men fandme dejligt at være tilbage. Du var faktisk nære på her et par ganger også, da? Ja, men jeg kommer til dem, som jeg plejer, men jeg kan godt mærke, at afslutningerne de skal lige finpudses de næste stykke tid. Hvad synes du om matchen her? Ja, fin match. Jeg synes, vi gør det fint i perioder. Skal være lidt bedre til at dominere kampen. Men ja, de gør det også godt. Har nogle gode individualister, som gør det fint. Men ja, det var meget godt, at folket fik lidt spil til benene og skønt. Hvor dejligt er det at være en del av laget og rejse og vite at du skal spille og sådan, og ikke bare sitte hjemme og træne styrke? Det er sgu dejligt. Jeg har fået energien tilbage, og ligesom være i omklædningsrummet og komme ud på banen med gutterne, i stedet for bare at være i gym og pumpe jern, så det er dejligt. Hyggelig at se dig tilbage igen. Mange tak.